Jeg har selv, siden jeg var 12 år og købte min første crosser, har jeg rodet og pillet og skilt motorer ad. Jeg elsker det her med at rode med tingene, hvilket man får meget lov til i økobilskurset. Udover det kunne jeg rent faktisk få lov til at bruge noget af alt den teoretiske viden, jeg nu har erhvervet mig over de første 2 år på DTU her, og rent faktisk prøve at få den ud i praksis. Vi skal nu ud og lave vores første kørsel på den engelske bane, og vi er meget spændte og glæder os til at se, hvad der sker. Der er så desværre nu sket det, at bilen er gået ud og vil ikke starte igen. Så vidt vi kan se på det, så er det noget af elektronikken, som simpelthen er lukket ned. Vi har nu, efter en masse undersøgning, fundet ud af, at det er simpelthen for varmt herovre i London. Og Rion er en computer, som vi simpelthen bruger til hele motorstyringen i bilen. Det ligger nede i motorrummet sammen med bilens motor, hvor der hurtigt kan blive en 70-80 grader. Derfor så er vi nødt til på en eller anden måde nu at få kølet Rion, så vi kan få kørt noget test. Vi er nu, efter mange meget æven og snakken frem og tilbage, besluttet os for at bore et hul i bilen, for at der kan komme luft ind og køle vores rive. Nu håber vi så på dagens sidste forsøg, at bilen vil gennemføre. Der er ikke noget, der er klemt nogen steder. Og det lykkes for bilen. Vi er enormt glade, og der er stemningen er kæmpe høj i lejren. Vi er helt oppe og kører. Vi får så vores brændstofsøkonomi, som siger, at vi har kørt 450 km på literen. Det er langt fra lige så godt, som vi havde håbet på, at vi kunne ramme, eller så langt fra så godt, som vi har kunne præstere førhen. Men vi er stadig meget tilfredse med tiden. Det har været meget intenst. Vi har faktisk fået testet vores egne grænser, både som ingeniører og som mennesker. Det har været enormt spændende at prøve det og afprøve sine kræfter med det her. Og så selvfølgelig at tage en pokal med hjem. Det er rart, det er her, hvor det virkelig går op for en, at det, man elsker at lave, det kan man faktisk også godt finde ud af at lave.